Sådan der starter de. Bedst af alt sammen, velkommen ind til en ny video. Og Stab går måske live i dag. Så vi skal ind og jump. Vi skal ind og blive jumpet. Eller skal vi jump, faktisk? Oh my, jeg havde ikke glemt, at jeg havde så meget gear her. Det havde jeg fuldstændig glemt. Det er dumt, at logge af med det, når jeg har så meget gear. Ja, der var ikke ting i det. Der er en vagtøks. Det var min øks som en anden account. Men det er også mit vagtøkse, så var det fint. Damn, jeg fik mange ting her. Men alt det rører ned i sælge. Og tror den har det. Men vi skal også, det heldigvis skal de ikke grove VV. Heldigvis skal de grove vagtfolden. Men, gutter, nu skal vi ud af lagten. Fucking fanger. Har det godt lille konge der. Som min er stadigvæk, jeg ved ikke hvorfor. Derfor han har sagt, at han fjerner den. Nej, han sagde, at han fjernede efter en ticket. Men lad os lige se her. Vi skal faktisk lige til vagtposter. Det er noget, jeg gør tidligere på det online. Og der kommer så en ny video ud. Men jeg har ikke haft tid til at sådan lægge noget endnu. Og det gør jeg nok her senere, hvis lige skal lige redigere den eller sådan noget fuldstændig. Fordi jeg lige ikke har haft tid, fordi jeg lige laver muligheden. Der kommer snart en ny film, ny serie ud. Ikke på den her server, men på en anden server, Firehawk server. Der er rigtig godt. Jeg har lavet lidt offline work. Jeg har ikke rigtig spillet med der på, fordi jeg følte ikke, jeg ved ikke rigtig, om jeg gider have det. Jeg skriver lige i kommentarerne, at I gerne se, om I gerne vil se den serie. Jeg har en serie på Firehawk server. Fordi jeg har lavet alt muligt andet. Og jeg går til at det gamle ting på. Men Stefan kommer på vagt, hvis jeg dør for meget. Men I kender mig. Jeg dør aldrig. Fordi jeg tror aldrig, jeg døde på en video før. Men der er jo ikke engang skærmen først jo. Men der er ikke så mange på, så det er jeg rigtig glad for. Så kommer I til at blive jumpet. Så meget. Stefan løber der. Og I ved altså, Stefan jumper jo. Men kan Step jump? Det ved jeg ikke. Kan han finde ud af at jump? Nej. Elsker han at blive jump? Ja. Men kan han finde ud af det? Nej. Elsker han at blive jumpet som vagt? Ja. Dør han? Nej. Nej, nu sidder de og glazer igen. Ikke det der glaze der. Ikke det der glaze. Vi gider simpelthen ikke se på det på min channel. Man skal ikke sidde og glaze folk alt for meget. Vi kender godt min virk. Oh my, min vagtdyks er gået i stykker. Godt at lige så det. Nej, jeg så ikke min vagtdyks havde en duer tilbage. Men sådan er det jo, når man er den bedste vagt. 828 kills. Kan vi ramme 900 inden Stabs live færdig? Jeg tror faktisk, jeg bare filmer indtil Stabs live færdig. For I skal se alt, hvad der sker med Stab live. Vi skal ramme 900 kills i den her uge her. Det her, det jeg går efter. Fordi, så skal vi lige prøve at tjekke top. Vi skal lige op på top. Se top. Vi skal tænke lige op over 900 kills, bare for at komme op på toppen. Men jeg er bange på de jumper. Jeg hader det. Jumper, især når vi har så mange på. Jeg kan simpelthen ikke lide det. Det er rimelig nøjeren. Jeg tror faktisk, jeg har noget 3 i selv, jeg kan sælge. Vi skal op på de der 200.000 der. Vi skal op på sådan mange penge, mange penge. Det har ikke engang fået lavet noget, og han har placeret til mellemhed. Lækkert. Skal jeg lige placere en bule faktisk? Hvor skal jeg placere den? Hvor skal jeg placere den? Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal placere min bule henne. Ja. Placere den her. Skal du prøve at gå den så ud? Kan man se den? Ja, det kan man. Fedt, man. Så tror jeg, vi har masser af gear. Vi skal måske lige ned og sælge det. Vi simpelthen ikke have det ligger i flest her. Vi kan ikke rigtig sælge crossbows. Slet det der problem. Det er stat, man lige skal fikse. Hvis de får alle de her vagtgear. Jeg tror faktisk bare, jeg venter med at aflevere det indtil styen er færdig. Fordi hvis de får alle de vagtgear her, så får jeg kæmpe problemer med stab. Og det kan vi se stik her. Så skal man lige gå ind i vote. Så kommer lige ind og voter. Jeg også lige ind og vote på begge hjemmesider. Så kan det være. Vi får et Dragon Head måske. Det håber jeg seriøst, vi får et Dragon Head. Det kunne være fedt, hvis vi lige får et Dragon Head. Så fejrer jeg med key.
Så tager man så mig om penge. Spørger om tager for nogle penge. Eller ikke rigtig lige har rigtig nogle penge. Så tager jeg bare nogle penge. Køber en key og fejrer det med det. Men vi mangler... Okay, vi fik ikke nogen. Vi får se. Jeg burde da have votet. Jeg har votet på. Hvorfor har jeg ikke noget vote party nu? Jeg fik i hvert fald ikke noget ud af vote. Det er lidt... Hvad? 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 Jeg votede sgu da. Vi er ikke enige om, jeg votede. Jeg votede. Hvad sker der for det, jeg voter? Så får jeg ikke noget. Jeg har lige trådt stab. Jeg går lige herind i telefonen. Det er lidt mærkeligt, når jeg voter. Ej, der er mange. Okay, så mange er der heller ikke, men det var værd dengang, der var 30 personer på til 3 vagter. Det var værst. Det ved vi. Dårligt. Jumper de eller hvad? Jumper ikke rigtigt. No. Jeg skal ikke ned og have de her vagtposter der. Jeg har det fint, men jeg skal også have lidt content i videoen. Så jeg håber lidt, de jumper. Han gjorde mig fucking mange. Han gjorde mig så mange. Pop. Så pop. Ja, jeg går ikke efter det her. Hvad fanden? Oh shit. Ja, så kom da! Oj, jeg er unge. Okay, jeg bliver faktisk unget her. Hvad sker der for jer? Så går jeg bare herinde i vagtstuen. Og så kommer lige sådan her. Ej. Det er det, jeg tænker lidt. Ej. Det er crazy der. Mit bliver... Øj, Stefan Bu. Damn, det står bare sgu en bue. Men jeg kunne stadigvæk. Jeg dør ikke, jeg har lidt for mange døde til at dø. Hvad? Har det altid været der? Føler jeg sidst ikke det her. Oh my days. Der var en eller anden døde. Jeg ved ikke, om det var, men jeg nakkede i hvert fald ikke nogen, kunne jeg se. Kill counter, så. Jamen så løb der. Men de løber jo bare, de tør ikke tage en fight. Det var nok fordi, jeg er sådan en af de bedste vagt på serveren. Men det var mest on time, tror jeg. Det. Så kom der. Og så går bare ind. Det er lidt til, når de er så mange, der jumper, fordi de alle sådan løber væk. Grunden til, at jeg ikke siger så meget, fordi jeg koncentrerer mig, men vi prøver det. Det er den low. Var det lige min hjelm, der gik i stør? Ja, jeg skal ned og have noget healet, eller noget gear. Og jeg giver det en regel.
Men så kan det skræmme på ikke noget gøre det. Og der vil vi også snart, så går vi ned og reparerer gear. Jeg kunne også virkelig bare lade dem udlægge alle mine gear. Nej, jeg tror lige, jeg skulle sige krig online. Ja, oh my days, de misser. Oh my days, de misser. Og lad dem bare udenom den. Og skrum lige. Easy. Jeg liker, hvis I går ind, så har de en chance at droppe, eller smider mig i DLC, men jeg har ikke lige noget godt på fætter. Jeg skal lige noget der. Det var fordi, det var fætter, er det ikke noget fætter settings? Voice chat, det slår lige fra, jeg gider ikke høre på folk. Jeg gider ikke lige høre på folk. Det bliver lidt irriterende. Jeg siger ikke navn, men nogen der ikke har nogen ikke. Og jeg skal lige fikse alle mine gear. Før jeg går ud. Min bue fikser jeg ikke, fordi at, jeg har sådan en smart plan med. Hvis de er tæt på, så jeg lader dem bare udlægge min bue eller sådan noget. Så får de ikke noget lort. Nej. De er klart. Jeg må ikke rigtig gøre noget. Jeg har set mig gear på. Rigtig godt noget. Men jeg kan bare prøve at jumpe alene. Jeg ved godt, at han ikke kan tage mig alene. Vi er uden af magtårn. De fleste af dem på serveren kan ikke tage mig alene. Jeg har faktisk ikke engang 2 ben. Jeg har nakket mig i 3v1 i dag. Nakket Minibjerg Arkum. Også nej, jeg ved nu Minibjerg Luxei og Flexi 3v1 i dag. Så nu vel. Der sker ikke noget. Oh my days. Ja, så kom bare herind. Så kom bare ind til boss. Så kom bare ind til boss. Jeg skal passe på, jeg gider ikke ramme de forkerte lidt, der problem. Der var en by. Jeg prøver at lade dem komme til mig, det er det jeg gør med her. Jeg vil lade dem. Så kom her. Fordi der er en. Så kom Kæsse, så kom. Oh my days. Jeg overvejer faktisk bare at lade dem nakke med han i aktion, fordi så får de ikke noget gear. Det kunne også være fedt. Det er 2b1 til det. Jeg kunne tænke mig bare at lade dem nakke. Jamen så er en 10 minutter. Så jeg står bare, mens jeg healer. Eller, jeg kan bare spørge. Nå, jeg skal også lige, jeg har lige en ting at sige. Husk at smadre den like-button der, og subscribe. Fordi det gør mig mærkeligt glad. Mit mål lige nu er 100 subscriber. Inden året om. Oh my day, de står på det. Jeg prøver bare at lade mig smadre med gear, fordi jeg har alt sådan noget med alle mine ting. De får ikke rigtig noget ud af det. Jeg står her, så prøver jeg bare. Jeg kan kun se hjemme lige i stykker. Og slem bare over en anden vagtstue. Der giver mig 12 stykker. Oh my days, ja, men flest ting, de røg flest ting røg ind i vagtstuen, ved I
Jeg tror ikke, de fleste røg ind i vagtrummet. Hvorfor tager Minibæk æren for, han fik mig ud? Det var det ikke. Han kan ikke få mig ud. Jeg var ude. Jeg er rimelig sikker på, at jeg er ude. Så hvordan kan han få mig ud, når jeg allerede er ude? Det er lidt mærkeligt. Problemet er, at de fik næsten ikke noget. Det de fik, det var næsten helt ødelagt, så det er fint. Plus det mest ligger i vagtstuen, så jeg ved ikke rigtig, hvordan de får glæde af det. Hvis de gerne vil bug op i sin vagtstuen, tror jeg ikke, de kan. Men okay, hvis de holder mig for vagtstuen, så går jeg bare på vagtgangen. Sådan er det. Hvis de holder mig for vagtstuen, så kan jeg lige så bare gå på vagtgangen. Så går jeg bare på vagtgangen. Sådan, jeg skal lige tjekke ned. Den. Det er rimelig unfair 9v1 jo. Jeg står bare heroppe, det er fint. Jeg kan også svare op ned her, ikke? Så er en plan. Ja, okay. Der er ingen. De går nok bange. Ja, så går jeg bare ned i spawn, sådan er det. De fleste af jer har spawnet. Ja, så går jeg bare ned i spawn. Oh my days, jamen så løber man bare rundt der. Ja, bro. Oh my days, man, de ellers så camper. Oh my days. Oh my fucking days. Nej, seriøst. Ja, jeg logger. Ja, vi ses. Tak for den her video her, ikke? Det var godt, at jeg gider ikke have vagt længere, når folk de gider join. Fucking lortespil, mand. Det er det, jeg siger til dig. Jeg tror også bare, jeg slår på den her video.